Oh, hej folkens. Velkommen tilbage til noget, som rigtig mange af jer har spurgt om rigtig længe. Velkommen tilbage til Weird Spam. Og nu har jeg opdaget, at det er lidt anderledes, end det plejer, fordi jeg plejer normalt at gøre det. Jeg sidder foran computeren, så sidder jeg her med min fine mikrofon her, og så sidder jeg der og redigerer lidt. Jeg vil gerne prøve det på en lidt anden måde. Jeg vil gerne prøve her den der gang her at have facecam på. Faktisk øh, faktisk lidt bedre facecam, for det er faktisk min normale kamera, jeg optager med. Og så har jeg på skærmen ved siden af mig, har jeg et, øh, en dejlig spam email eller to, eller whatever, og så sidder jeg og læser lidt den og sådan noget. Så kan vi jo prøve at mure lidt med det. Fordi jeg ved ikke, om I nogensinde har prøvet at læse nogle af de e-mails, I får nogle gange, som der er åbenlyst spam. Men nogle gange, så kan det faktisk være ret underholdende at læse dem, fordi nogle gange er det virkelig bare noget af det mest mærkelige, der står i dem. Hvor man virkelig nogle gange bare også bare kan tænke sig, seriøst, guys, hvad havde I seriøst forventet, at, at der er nogen, der vil svare på det her, eller nogen, der reagerer på det? Så, med øh, hvad? Jeg synes bare, at vi springer ud i det. Godt. Den her type email her er sådan en, jeg plejer normalt at slutte med, men nu er det den første. Og øh, hvad, hvad er det her om for noget? Altså, An Ultimate Line of Products for Male Problems. Så det er det ultimative produktlinje for problemer for mænd. Uha. Kan jeg vide, hvad det kan være for noget? Så kan jeg vide, hvad det er, de refererer til, hvis det er, de snakker om det. Men prøv lige at høre det der link der. Downgrade.homedrugquality.com Top lækkert link, guys. Jeg, jeg, synes virkelig, det er det mest geniale link, jeg nogensinde har hørt. Det med home drug quality, med andre ord, hjemme stoffe, stofkvalitet. Og så downgrade, med andre ord, det er en downgrade af kvaliteten. Jamen det lyder fantastisk, jeg synes jeg løber ud og køber det produkt med det samme Når det direkte i titlen hedder downgrade <laughs> Som om det er et dårligt produkt øhm, Ja, rigtig god til at sælge sig selv Plus A for effort øhm. Så har vi en anden e-mail her Og øh, der er der en der rigtig gerne vil have Jeg skal være en persons Be øh, -B -my, B my F hashtag CK Body. Jeg ved ikke rigtig hvad, hvad det skal betyde sådan F hashtag det ved ikke lige være for noget, men det er fra Nadja, som også har en mærkelig e-mail, der hedder and.com Kan du bestemme hvad du hedder? Uh, send me a fuck friends så vi kan hook up. Uha, nu ser jeg, jeg vidste godt, hvad det betød. Jeg troede at jeg ikke vidste det. My username is Veronica Wet 09. No, oh jeg håber ærligt talt, at 09, oh det ikke betyder 2009, fordi ellers så er du en lille bitte smule ung lige nu, vil jeg sige. Så er du 6 år gammel, den må du måske lige... Ej, jeg er faktisk syv år gammel nu, teknisk set. Eller, hvis vi mindre, du var fødselsdag den 1. januar eller sådan noget. My profile is here. Talk soon. Og oh, hvad, lead speaker det hele. Jeg kan godt lide, hvordan den her person her hedder både Nadja, Ward Ape og Veronica Wet. Så øhm, ved du hvad? Kært barn har mange navne, så jeg synes, vi skal, jeg synes virkelig, at uh, hun, hun lyder rigtig interessant. Hvis det ikke var fordi, den her e-mail her var fra august, så kunne det faktisk være sjovt sådan at prøve en gang at faktisk skal prøve at skrive tilbage til en af de her, og faktisk prøve at se, hvad de faktisk prøver at skrive til dig, og se, hvor langt du kan køre den ud. Men uh, der er nok lidt gammel, så må det ikke, at den her den ikke dur. Så har vi en med Making Money Easy and Right Now fra Jackie Ellington. Og hold op, e-mailen siger faktisk rigtig navn. Uh. Hello, let me introduce myself. My name is Peter Hikes. What? Du hedder Jackie Ellington. Du er ikke fucking Peter Hicks. Men det gør du så bare her nu. And I know the secret of making money with binary options. Ja, jeg kender også det secret, at uh, kan faktisk kunne huske dit navn. I easily make 2.300 a week extra. Wow. Nice. And you can do it too. If you want to know the secret, follow this. Følg hvad? jeg kan ikke, Hvad skal jeg følge, guys? Hvad med et link eller sådan noget? Regards, Peter. Mange tak, Peter. Mange tak, for du ikke vil dele din hemmelighed med mig, for du sender mig ikke et link med. Så er ikke en douchebag. Prøv at tænke om det sådan... For det første, så får han sit eget navn forkert, og så bagefter det, så er det sådan ikke... Ja, jeg tjener 2.300 dollar hver måned. <laughs> vil du gerne vide, hvordan du gør det? Jeg har følt det her. In link. <laughs> Du lærer det. <laughs> wow! Se, hvilken nar der Ham her Peter, han er. Har vi noget for Karlen, der siger, ja. jeg har ikke sendt dig noget fra mig personligt et stykke tid. Og Ja, Karlen, jeg har også savnet dig. Jeg har ikke hørt fra dig meget længe, så det er jeg faktisk lidt ked af, du ikke har sagt, men en personlig video-budskab til dig. Klik her. Det drejer sig om dig. Jeg vil, jeg vil tage denne e-mail alvorligt? Hilsen, Karlen. En personlig videobudskab til dig. Det drejer sig om dig. Kan ved hvad det her er? Det ligner de der, åben, de der åbenlyse. Hej, du kan tjene en masse penge på ingen tid i der. det er en, en, en sjov måde, de introducerer den her på. Like at, har jeg har ikke sendt noget personligt til dig længe. Det drejer sig om dig, det her. Så vil jeg sige det. Jeg vil tage e-mail alvorligt. Det gør jeg så ikke. Jeg vil at til den her e-mail ikke alvorligt. Fordi at Karlen, jeg kender dig ikke. Okay. Den her, den har lidt sjovt dem, ikke? LOL, I can't get a hold of you. Det er lidt sjovt, fordi at det afslører lidt, lidt det her med, at fordi at jeg har lidt en van med, at når jeg opretter mig på hjemmesider, og jeg ikke rigtig stoler på, jamen så har jeg det med, at i stedet for at bruge mit rigtige navn, så plejer jeg at skrive for eksempel LOL eller sådan noget. Hvilket viser lidt, jeg faktisk burde begynde, for eksempel hvis nu jeg opretter mig på for eksempel Facebook, så burde jeg kalde mig Facebook som navn. Og så, så kan jeg ligesom opdage, hvem det er, der sælger eller får hacket mine oplysninger. Men i det her tilfælde, der har kaldt mig LOL på en side, så der LOL, I can't, I can't get a hold of you. Det lyder ret komisk, fordi det var nok meningen, at jeg skulle stå Robin, I can't get a hold of you. Så jeg kan ikke rigtig få fat i dig, Robin. Men i det her tilfælde bare sådan, LOL, jeg kan ikke få fat i dig. <laughs> så det virker lidt sådan usyrist, ikke? Men øh, det er for Walter, så ja. Øh, yep. Han siger, hey, I want to tell you sooner, but your phone wasn't working. Telefon. Yeah it works helt fint, guys. Somehow, I found this page on the internet, and they are looking for new beta testers for free! You know what, I was <laughs> also if you want be a beta tester or something, you shouldn't pay money for it, because then you're not beta tester, then you're a customer. So it's like, watch here. Last time I checked, there were still some spots left. Hurry up and become a beta tester too. Register for free here. Take care. Walter Hartmann. That's the name. hard man. Tror du, han har taget noget downgrade drugs eller sådan noget der, så er han blevet rigtig hard man. Men det er virkelig, virkelig komisk, når det ender med at tilnære lol. Jeg kan ikke finde dig. Nej, jeg prøver lige at se den her, ikke? Ved du hvad? The new health service. Det er servicen til at få et bedre helbred. Og ved du hvad linket er der? Safegenericshop.ru Jeg ved ikke mere, men, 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 synes I, det, jeg ved ikke, det, hvem, hvem, er de russere, der finder på de her spam emails nogle gange? Så tænker de sådan lidt, at vi skal finde på et, et, et troværdigt navn, hvor at dem, som kommer til at købe fra os, at de føler, at de laver noget fornuftigt, og de laver noget, hvor de kan stole på. Så kan de det der safe generic shop. Men ja, kunne de vælge et navn, der lyder mere suspicious end muligt? Men ja, du, du, skriver jo ikke i dit link, du, du laver jo ikke en hjemmeside. Hvis du for eksempel, du skulle lave Facebook wannabe, så kalder du ikke din hjemmeside Det her det er bedre end facebook.dk Altså det, du vil nok finde på et eller andet, ikke? Det, det er sådan et... Jeg ved ikke, hvor mange der falder på sådan noget her Oh god, her har vi en rigtig, rigtig engrish en Der er, du har brug for dette Gav mig en kopi af denne e-mail til dine optegnelser What? Til din optegnelser skal jeg sidde og trace den her Altså skal jeg sidde sådan og tage en kopi af den, så jeg kan sidde og tegne den op eller sådan noget Så, okay, jeg vil holde dette kort jeg har sendt dig dette før, så lad være med at sende mig det igen, din douche. Og du er ikke endnu registreret. Okay. Det er pressende, at du gør det hurtigt. Ja, skal du skide eller sådan noget? Optiv Navigator. Sikker, rentabel, automatisk trading software. Er I gratis i en begrænset... Skal man betale for det senere hen, det her optive navigator? Jeg har ved eneste gang med at høre om det her optive navigator, hvilket vi har hørt om i snart halvandet år har vi haft e-mail om det her. Bare det været gratis, men nu er det bare sådan lidt, ah det kun gratis et lille stykke tid, så kan du betale for det senere. Denne software er vurderet til over, 300, over 350 euro. Se, nu er det her, hvor jeg begynder at tænke lidt. 350 euro, og nu kører vi lige lidt ned, ikke? og så skal I nok lige vide, hvorfor jeg synes, det lyder mærkeligt. Med det, det unikke link kan du få en tilbageværende gratis eksemplar. Det er perfekt, det er dansk der. Krav på din gratis kopier nu. Jeg får gratis kopier direkte, så jeg får flere. Åh. Der er kun 200 eksemplarer til rådighed. Hvorfor er der kun 200? Hvad er det for noget fis? Det er software, guys. Der er ikke noget. Det, kan kunne du bare kopiere, copy paste, whatever. Og det er første mølle, først tjene. Handle hurtigt for at få din inden de er væk inden vi bare tager en ekstra kopi. Denne software gør brugerne i gennemsnit 5.514 euro for nu. uge. Gå ikke glip af! Har de taget sådan no noter for Yoda eller sådan noget? Dette link vi blive fjernet inden for de næste 24 timer. Nyd! Bemærk en ting. Der står, at det her software her, det er altså 350 euro værd. Men hvis du tjener 5.514 euro om måneden eller på en uge, så det er det jo ikke 350 værd. Det er der flere, det må være flere tusind euro værd. Det er sådan noget. Nej, men det er kun 350 euro, som tjener sådan noget. Like, du kan se, du tjener det allerede ind rimelig hurtigt. Og det lugter også langt indad. Om du kan få lov til at prøve en lille stykke tid, ikke? Og så bagefter, så kan du betale for det. Jeg har faktisk aldrig set, hvad det er, men jeg vil gætte på, at det er 100% der ikke helt lige nogle penge ind her. Hov, vi, er, vi er væk. Okay, Here you will find some photos fra Mildred, fra Sonia og Så igen er det en, der ikke kan finde ud af, hvad det er, de hedder. Og der det er den mærkelige e-mail, den her, det må jeg godt nok sige. Sweet passion is ready to be organized by elegant babes. Welcome. Kan ikke vide, vide, hvad reklame for? Det lyder som sådan noget bordelagtigt noget. Men guys, welcome til hvad? Til hvad? Der er intet at klikke på. Der er intet at se. What? Welcome to Val? <laughs> Og vi du hvad, lad os slutte af med en lidt sjov en her, som den sidste e-mail er fra for denne omgang. Det er seneste nyt, 3000 dollar om ugen, ny metode. Og endnu en gang jeg tror jeg, det er det her Optive Navigator. Det sjove er, at du tjener, nogle gange tjener du 3000, nogle gange tjener du 5000. Du ved, det er sådan lidt, ah, ja, det er sådan lidt realistisk, ikke? du tjener ikke altid lige det samme. Med, ah, om du tjener 0 dollar på første uge, ah, det er bare uheldigt. Men hej, Financial Times altid bringer kvalitet artikler med reelle unikke livshistorier. Fantastisk. I denne uge læser om en fyr, der udviklet en metode, der hjælper med at tjene et gennemsnit på 3.000 dollar hver uge. Vi skal læse om en fyr. Jeg elsker, hvordan det allerede går English i det her nu. Eller sådan et der dårligt oversat dansk. Men jeg elsker næste sætning. Prøv at høre, prøv at høre hvor dumt det lyder. <tryk> Den interessante del af artiklen er, at han gør det æglæggende i hans seng. Æglæggende! <laughs> altså, jeg vil sige, ved du hvad? hvis du har, altså, hvis han har fundet, han har fandme fundet en interessant metode. Han har fundet metoden til at tjene 3.000 dollar om måneden. Det er ikke imponerende, vil jeg sige. Det imponerende er, at han har fucking fundet ud af at lægge æg. Hvad, for, hvad, hvad, hvad what? Hvordan har du fundet ud af, at det gør altså det? jeg vil sige, det er virkelig imponerende og interessant, at hvis han ligger ikke i sin seng, det, det, må jeg godt nok sige, at det er virkelig, virkelig imponerende. Her er linket en til historien, Metoden Historie. Det er sådan en god titel, ikke? Vi håber, du nyder vores indhold. Hilsen Financial Times. Det ja, er Jeg, nød jeres indhold. Jeg nød jeres historie om, at der er en fyr, der har udviklet en metode, hvor han ligger ikke i sin seng og tjener 3.000 dollar. Jamen ved du at det lyder fantastisk. Uh, sign me up, hvor, kan jeg, hvor får jeg også den evne? Altså hvad, hvad, lavet? Altså jeg vil også sige, du, hvis, du, hvis du kunne lægge æg i din seng, hvis du kunne bare lægge i din seng og lægge æg, så tror jeg, du kunne tjene mere end 3.000 dollar om måneden, fordi alle vil være virkelig sådan, jeg, vil virkelig gerne have lyst til at skære dig op og finde ud af, hvordan fanden du virker. Fordi det vil være rimelig sært, hvis menneske især en, en fyr, begynder at lægge æg. Det er sådan, Endnu værre er det både er en mand og det er at æg. Det er sådan to helt forkerte træk på én gang, så det er sådan lidt spøjst. Vi det kan være, han er, det kan være han er en høne, der er... Det kan være, han er en høne, der er transvestit. Det ville gøre ham til en fyr, og ville gøre, at han kunne lægge I don't know. Ved I hvad, folkens? Jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for sådan den her omgang af Weird Spam. Jeg håber, I kan lide den her måde, at gøre det på nu her, hvor jeg gør det lidt mere sådan lidt mere med at filme mig selv og sådan noget, altså jeg skal se min reaktion lidt mere og lidt mere, hvad kan man sige, ja, jeg <laughs> ved ikke, hvad jeg vil sige, men uh, en lille smule mere, at jeg måske mere, I bedre kan se, hvordan jeg reagerer på det eller sådan noget, I don't know. Men I hvad, jeg vil sige rigtig mange tak for at I må meget gerne huske, at hvis I gerne vil se mere af det her weird spam, så vil I, må I meget gerne huske at lægge en kommentar med, hvad er nogle af de mærkeligste e-mails, I nogensinde har haft af spam-email. Hvad er nogle af det mærkeligste, I nogensinde har læst? Og samtidig med, så husk, hvis I godt kan lide weird spam, og I gerne vil se mere af det, så vil jeg meget gerne også lægge et like, fordi det er rigtig dejligt, og så ved jeg også, at I rigtig godt kunne lide det, den her video her. Fordi det er super nice at kunne se det. Så jeg vil jeg sige rigtig mange tak for at og ja, se